Hvad så, lille ven? Skal han hoppe der med en mosquito? Der er mange mosquito der. Jeg tror, de skal gå den om lidt. Ja, se. Fordi de har brug af. Der er også mange her. Byske. Byske. Håber, at man hopper op. Nu kan jeg fange det. Det er fordi Birk, der fryser. Kom her. Byske. Det er. Byske. Hvor skal du hen? Kom her. Man skal bare hoppe mosquito der. Kom. Hop nu, ma.